Hvad så alle sammen? Der er gået lidt tid siden jeg uploadede en video sidst. Eller ikke, det er ikke rigtig sådan lang tid siden. Men eller det er et par dage siden. Men jeg er simpelthen kommet op i Jungle Arena. Og jeg har fået, jeg kan lige vise jer de kort jeg har fået. Inden fra Jungle Arena af. Jeg har fået Berserker. Jeg ved ikke rigtig om jeg skal tage den ind i mit dæk, eller hvad jeg skal gøre med den. Og så har jeg også fået, hvad hedder det? Jeg skal lige finde den. Goblin Giant. Den er sådan fin nok. Jeg bruger den ikke rigtigt. På grund af, ja, altså jeg har sådan mit main deck her, som jeg har spillet med i sådan ret lang tid nu. Så det er sådan det jeg sådan er vant til at bruge. Det dæk, det kan jeg også ret godt lide. Nå, men jeg vil prøve at se, om jeg kan komme op til at få Dart Goblin. På grund af, den kunne jeg bare virkelig godt tænke mig. På grund af, jeg har hørt ret meget godt om den. At den skulle være ret god og sådan noget. Men hvis der er nogen, der kunne give mig nogle tips til sådan for eksempel kort til at tage ind i mit dæk, så vil jeg meget gerne tage imod det. På grund af, sådan jeg kan forbedre mit dæk. Så Dragon Freeze. Yep, Freeze. Fireball. Det er tower. Tower allerede. Det gik ret hurtigt. Jeg føler, jeg er lidt overleveled. Men i den arena, jeg var før, der var de sådan samme level som mig. Så det kan jeg ikke rigtig lige sådan forstå. Hvorfor jeg så lige pludselig er overleveled. Altså jeg er ikke sådan meget overleveled stadigvæk. Ja. Det skal vi lige have stoppet det der dash der. Yeah, you know it. Oh yeah. Evil Electric. På grund af alt det der. Brrr. Ja. Lele, lelas. Yay. Jeg tror måske det her det er tower. Freeze den der wizard. Der er damage på King Tower. Det er rigtig dejligt. Okay, den skal vi nok sådan lige passe lidt mere på. Den der pakke, der ikke lige når til vores tower. Men det vil jo være sådan meget skidt faktisk. Vi står pikken på vores tower. Freeze! Okay, 3 crown. 3 crown. Yep, det er 3 crown. Hehehe. Let's go. 3 star. Nå ja, jeg har også fået Giant. Jeg har også fået level 11 Hawk Rider. Den kan jeg ret godt lide. Nu prøver jeg sådan at få resten af mine ting op til level 11.
om jeg, hvis jeg køber, ikke køber, men sådan, hvis jeg får Evolution Goblin Barrel, om hvorfor egentlig jeg så lige, om jeg så skal upgrade star-levelet på den. På grund af, så har jeg hørt, at så den normale barrel, den bliver sådan guld. Og så kan de sådan finde ud af, hvorfor en der ikke er den rigtige og sådan noget. Jeg vil synes gerne have det der banner. Det er mega fedt. Jeg tror måske efter den her game, så får jeg The Chest der. Gangster, mand. Jeg har lige drukket en Faxe Kondi, mand. Jeg svæver, at Faxe Kondi er den bedste sodavand nogensinde. Og det der er ikke nogen, der kan sige noget imod til. Nej! Goblin Barrel. Ratatatada. Allerede big push. Ikke rigtig big push. Men sådan, der er allerede lidt et push. Oh my god, lightning. Freeze. Bang! Det var lidt for sent, jeg playede det freeze der. Jeg ved ikke rigtig, hvad folk de ser i Mega Minion. Jeg synes, det er mega skrald. Goblin Barrel derovre. Goblin Barrel. Tower. Gangster, man. Gangster. Åh nej, åh nej, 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 nej. Åh nej. Åh nej. Jeg har ikke nok længst til det. Fuck, hvor lort sgu da. Yes. Man skal nok have gemt den der. Det der lightning til noget til lidt senere. Skulle man vist nok bare. Jeg ved da i hvert fald ikke, at der kommer så meget damage på tower. Hold da kæft, det minion tog lige hendes tower. Haha. Electric Spirit upgrade. Cool. Chest. Cool. Fire Spirit. Goblin Heart. Poison. Poison. Nå, det er den, der jeg kan klikke. Jeg ved ikke rigtig, om Poison er så god, faktisk. Nå. Men jeg har i hvert fald fået den. Så jo, man kan placere den. Nå. Vi må hellere bare komme direkte ind i det igen. Jeg kan ikke lige læse, hvad der står der. Witch. Så placerer han sig med hans egen witch og bats. Musammal. Yes. Habibti. No. Habibti.
bare se så gangster. Roll. Åh nej. Nej, hvad laver jeg? Jeg aktiverede lige hans King Tower. Kæft, det der du også sidst. Jeg ser, nu skyder hans King Tower til. Det er som om Tower, som jeg har gjort det, så hans King Tower ikke var aktiveret. Kæft, det der var tæt på. Den er ret nice. Og så skal jeg bare have... Så mangler jeg forstår ikke, hvorfor de er så langt væk fra hinanden. Så skal jeg bare have den der. Før den er færdig. Hvad er der egentlig ellers, man kan spille herinde? Grand Challenge. Det er det der... Jeg forstår... Jeg ved ikke engang rigtigt. Får man en gratis champion til enden? Nej. Til enden. Hvad freak snakker om? Jeg må ikke lade noget elixir leak. Okay. Hvad frik? Bridge Hog Rider. Nej, han har ikke noget elixir tilbage. Nej, det er altså der. Sådan. Jeg bliver nødt til at freeze det ellers, fordi hæften. Jeg er helst ikke her. Nej! For helvede satans. Fuck, hvor jeg synes, det er bare lort til det her spil. Så spiller han også Wizard. Evil Wizard! Cool. Altså, frick ham has Evil Wizard, man.
Frick hans evil wizard. Fire. Ha! The fuck? Freeze! Fuck! 6, 7! To push me shit so fucking hard. Ja, jeg vidste. 6, 7. Jamen altså. Altså, hvad fuck er det også for lortedæk, han spiller? Hvad er det der? Hvad er det der? Så... for helvede også. Six, 7. Giant skeletons. Oh, what the freak. Hograda. Dibbidi-ba-dibbi-do-do, dee-ba-dibbi-do. Dibbidi-ba-dibbi-do-do-do-do-do. Altså, er det her Giant Skeleton Cycle? Yep. Det her, det er Giant Skeleton Cycle. What the freak? Freeze! Freeze! Oh. Don't charge. I'm just a baby. Tower. Hurra. Yep, det der, det er hurra. Jeg skal rent faktisk lige se om altså det ikke. Er det sådan en Giant Skeleton Cycle eller hvad? Det, altså det er en sådan expensive kort han har. Det er Dark Prince og Giant Skeleton. Så jeg tror næsten det er sådan en Giant Skeleton Cycle for at være ærlig. Jeg tror næsten det er ja. Hvis jeg vinder det her game, så får jeg Dart Goblin. Oh, grada! Lingangu, gule, gule, watcha, lingangu, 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 gule, gule, watcha, lingangu, lingangu. Salam alaikum, alaikum salam. Akbar.
Brother! Brother! Hvad er det for et nasty ass deck? Fuck, nej! Fuck, nej! Hvad fuck? Freeze. Freeze. Jamen altså. Jamen altså, hvad er det for nogle Abomination ass deck, de spiller i den her arena? Så kommer Royal Giant. Bah! Det var ikke meningen, det var Goblin Battles. Altså, jeg ved ikke engang rigtigt, om der er en chance for at vinde det her. Det var det altså ikke. Jeg har ikke set noget. I har ikke set noget. Det var slet ikke mig, der lige havde kopieret hans stik der. Og så kommer jeg jo nok op i count as crack shit. Brother. Dart Goblin. Witchy McGill. Battle Heater. It's a Holy Lord Farquaad. Pancakes. Seriøst. Fuck, jeg spiller jo lort. Tower. Er
Bang! Grr. Hvad så? Lad os se, men altså. Jeg tror vist bare, jeg skal stikke. Ikke stikke, men sådan holde fast til det der dæk. Det tror jeg måske bare, det er sådan. Det er sådan, vi skal holde fast ved. Jeg skulle lige have ventet et sekund, og så freeze, og så wizard også. Gracias Supercell por maxear mi cuenta. Toileta. Tower bang. Grr. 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 Blood. Blood. Please take the tower. Yeah, that's a tower. I don't really give a shit though. Then han får mit andet tower. Yes. Og så Goblin Barrel i siden her. Og så freezer vi der. Bang! Freeze! Nice! Det var et godt freeze det der. Det er tower. Nice! Jeg predicted han skeleton army, brother. Jeg vil ikke engang kalde det der en prediction. Jeg tror bare, jeg vil kalde det mere lucky placement, brother. Fire. Well, fuck that Goblin Barrel. Yeah, cooked. Good game. Well played. Yeah! Did that do a nice play? Yes, sir. No. Så er vi i gang igen alle sammen. Con Maxian mi cuenta. Gracias Supercell. Han der købte Pass Royale, eller hvad har han? Amen, hvorfor spiller alle Wizard?
Jeg fucking hader wizard. Altså, jeg kan jo ikke... Han har taget mit tower, og jeg har næsten ikke engang gjort 100 damage på hans tower. One of you fucking dumme wizard. Ja, nu tager han. Og så er det wizard igen. Ah, wizard, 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 wizard. Fuck dig, seriøst. Seriøst, han spiller som en fucking kujon. Det er lige præcis, hvad han spiller som. Fucking kujon. Og når han spiller. Altså. Så hans... Fordi jeg spiller fem... Altså, hvad fuck kan jeg også gøre? Altså, han gør sådan, så gør jeg sådan. Og så... Fuck din cannon, brother. Dit king tower er cooked. Let it, bro. Let it go, brother. Let it go. Yep. Det synes jeg, han får for at spille wizard. Der er ikke noget, jeg ikke kan fordrage mere end wizard-spiller. Nu ved jeg godt, jeg var en wizard-spiller engang. Og det der, alt det der. Men, altså, det her, det var det dæk, jeg brugte før engang. Eller nej, var det? Nej. Det her, det var sådan det dæk, jeg brugte før, bare uden Electro Dragon. Og så brugte jeg wizard. Men frick, det var stadigvæk bøse, mand. Sidste game. Kom nu. Por. Lidt dårligt faktisk. Kan jeg freeze? Jo, freeze. Bang. Men jeg fik ikke en Royal Hogs med. Åh, høvner. Ja, det ser mig. Goblin Barrel. Bare et par hits er stort.
Ja! 6. Okay. Jeg ved ikke lige, hvad han har tænkt, men den der Freeze. Jeg ved ikke, om han bugger, om han bugger, om han er en busmand. Eller hvad der sådan lige skete der. Det kan jeg godt nok ikke rigtig lige forklare. Jeg kan få det helt med nu. Det er for sent nu. Nu! God freeze. Og så har vi cannon lige foran her. Underbukser. Hvem er min seer har underbukser på lige nu? Oh. Tower, nice, godt. Nop, nanip. Skop, dop, skibib, dedip. Gracias Supercell por maxear mi cuenta. Yes. Good game. Han spillede også godt der. Endelig. My sweet little barbarian hut. Nej, bare sjov. Dark Goblin. Så fik vi Dark Goblin til samling. Nå, men vi ses i næste video. Hej hej.